De rigtig store virksomheder begynder at investere mere og mere i deres kundeservice og kundeserviceoplevelsen. Man har jo fundet ud af, at der er rigtig mange penge at hente i at holde kunderne i in-house og ikke hele tiden skal ud og lave de her win-back-manøvrer. I CBB der er kundeservice så vigtigt, at vi har valgt at holde det hele in-house. Det vil vi gerne kunne styre. Vi vil gerne have det så tæt på forretningen som overhovedet muligt. Vi har fået etableret en afdeling for alvor, som kigger ind i vores customer pain. Så hvad er det for touchpoints, vores kunder møder, sådan fra når man taler med en sælger, til man er blevet kunde og har fået sin første regning. Jeg tror, hvis vi kigger ud over vores egen branche og begynder sådan at lære af hinanden, så vil vi kunne flytte os ret hurtigt. Og det er simpelthen noget at gøre med, at man i hvert fald i Danmark har været rigtig slemt til sådan at kigge konkurrence internt i branchen og ikke måle sig op mod, det kunne være Falck eller Carlsberg eller Dong eller hvem det nu var, der var med i den her kundeservice award. De har jo nu helt klart nogle learnings, som vi i CBB kan lære noget af. Jeg glæder mig til det her awardshow for ligesom at se, men dels vinder vi selv igen, det vil være rigtig, rigtig flot, men også for at se, hvis vi ikke gør, hvad er det så folk vinder på, hvor er det, vi skal blive bedre næste gang i så fald.